den gode, Herren den almægtige, Herren den smukke. I lovede, at I ville hjælpe. Hør os, din trofaste tjener. I lovede det. Din evige tjener, din udvalgte. Du har halvdelen et liv tilbage, og du har aldrig givet op. Tænker du aldrig over livets mysterier? Tror du, flaskeposten kom ned til os, Carl? Vi kan redde 2 børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i 8 år. Hvad er det, du prøver at sige? Det var Gud, der sendte os den flaskepost. Han kører en eller anden syg leje med de her familier. Han lærer dem at kende over flere år. Tager deres børn. Hvad er det, vi har at gøre med her? Et barn forsvinder. Forældrene siger ikke noget. Ikke til nogen som helst. Det skulle da mærke. De andre børns forældre, de har lavet ham slippe af sted med det, uden at sige et ord til nogen. Fordi de troede mere på Gud, end de troede på politiet. Så nu spørger dig lige en gang til. Kan du leve med, at du intet har gjort for at redde dine børns liv? Han er ikke kidnapper. Han er seriemorder. Jo, vi frelser os. Der er en chance for, at vi ikke finder dem eller Carl i live. Det er tid. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror ikke på en skid.